Hej, jeg synes du skal investere i Arla Foods, fordi at det er en virksomhed, der har vist sig at kunne gå igennem den finansielle krise og faktisk fået nogle rigtig gode resultater her de seneste par år, særligt i 2010 og 2011 har de øget deres omsætning markant. Endvidere så er det en virksomhed, der formår at udvide og hele tiden opkøbe og fusionere med andre landes mælkeproducenter, blandt andet Hansa Milk, som vil give dem en stor tilgang på det tyske marked. Og derfor mener jeg, at de fremover også vil være i stand til at kunne øge deres omsætning, og det må jo være attraktivt for en investor. Så investere i Arla Foods, og det er en rigtig god investering.